Hallo alle sammen, og velkommen til et afsnit herinde på Friheden. Jeg sidder og tænker, det var nøjagtigt det samme sted, vi efterlod jer. Ja, det tænker jeg, fordi I skal ikke gå glip af så meget. Jeg har hørt fra nogen, at nogen synes, det er irriterende, at jeg laver 200 andre forskellige ting. Så derfor tænker jeg, at det her afsnit, det var sidste afsnit, det var ligesom at sige, nu går vi i gang, nu hvor vi henne, og vi skal jo skaffe nogle penge. Det koster jo 175 for sådan en lille lejlighed, og det tænker jeg, vi må jo starte med. Det må godt lade være med det der. Så vi skal jo starte et sted. Og vi skal jo tjene nogle penge, vi skal hakke nogle sten, og jeg synes, jeg kan ikke rigtig give $60 for en jernpickaxe, hvis halvdelen kommer og tager det, jeg har minet. Men så ved jeg ikke nogen, der har gjort det. Så jeg synes helt klart, at vi har fået noget god start. Der er nogen, der er fuldstændig håbløse, men som sagt, vi kan ikke eje noget, før vi er blevet lovlydige, tror jeg, eller kriminelle. Så vi skal jo sådan set finde ud af, hvad vi så gør. Fordi hvis vi ikke kan eje noget, hvad så? Ej, det ved jeg ikke, om vi kan. Det var bare gæt. Du må ikke sige noget, det kan man godt, og du har til fejl, og der er et hul. Det skal I ikke hænge mig op på. Jeg ved det faktisk ikke, om man kan eje andet, end hvis man er kun er løsladt. Jeg ved det ikke. Jeg tænker, man kan, fordi jeg jo blev løsladt. Men hvis I sidder og tænker, vi vil faktisk gerne stadig se Frygevæld. Vi synes faktisk, der mangler noget. Ja, det synes jeg også. Men det er sådan så, at friheden den bliver erstatning lige nu for prison, fordi at jeg er løbet tør for idéer selvfølgelig. Vi skulle snakke om det der vagtkæld og så videre. Men jeg synes, jeg er løbet tør for idéer og inspiration, og jeg synes, det er blevet lidt dødt derinde. Og det er selvfølgelig ikke kun mig, der synes det, men det er blevet sådan et forkert sted at være. Jeg vil smadre gerne gøre optage vagt derinde og så videre. Hvis jeg bliver vagt derinde, det er jeg ikke blevet. Men vi tager en ting ad gang. Der er ikke nogen grund til, at vi har så travlt. Vi spiller ind på friheden nu, og det er sådan, så jeg prøver at optage så mange afsnit om dagen, så at jeg ikke skal sige, at den deadline, som jeg gerne vil holde på den her serie, kan holdes i nogenlunde forstand. Så I ikke bliver snydt, fordi det er simpelthen et helvede at komme herind. Det lover jeg. Det gør det. Det er simpelthen, der findes ikke noget værre. Det var ligesom at komme ind på prison, dengang man ikke havde madkemist. Da prison var rigtig, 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 rigtig populær. Nu er det sådan standard, og der er sådan 200 mennesker. Men det er sådan, når det var ligesom, hvis du ikke havde madkemist, så kunne du godt forvente at sidde der og klikke på musen. I hvert fald en 10 minutters tid, før du kom ind. Og så var du inde i 30 sekunder for at høste mig lidt, og så var det sådan lidt, så glemmer du lidt, du har spildt 10 minutter af dit liv. Og det var egentlig faktisk en af de grunde til, at købe med alkemist. Det var egentlig, fordi jeg aldrig kunne join serveren. Og så købte jeg så med alkemist, og så satte de så flere slots på. Så det hele gav jo faktisk gav mening i sidste ende. Men som sagt, friheden, den, når det bliver åbnet en frihed 2, så tror jeg også, at der er rigtig mange spillere, der bliver glade, fordi så skal man ikke sidde og vente. Men nok om det. Fordi nu har jeg brugt 2 pickaxes, og det tænker jeg, det må være mere end rigeligt til at starte med. Og så må vi se, om vi kan få solgt. Du har ikke flere 16 stykker reds eller cobblestone. Vi har 8 af dem der. Og vi har så mange af dem der. Så har vi faktisk også nok til en ovn, og vi har et enkelt stykke jern. Hvad koster en Infinity 3 Iron Pickaxe? Det skal vi lige prøve. Se om det var meget det er worth, fordi du kan jo lige nå mine sindssygt meget med en Infinity 3 Pickaxe, kan du ikke? Hold da fast, det går stærkt det her. Sindssygt. Jeg ved ikke om det er worth, om man har en Infinity 3 på, det ved jeg ikke om det er. Men det går i hvert fald væsentligt stærkere. Selvfølgelig kan du
Altså, vi skal jo gerne ramme to over $200. Så lige nu, så ved jeg ikke, om det er worth. Vi har næsten en stack, så jeg ved ikke, hvor meget det giver. $8 per 16. Eller hvad? Var det ikke sådan, det stod? Per 16 stykke cobblestone. Så jeg ved ikke, hvor meget worth det egentlig er endnu indtil videre. Men sådan en jernhakke kan vel nå at hakke en del. Så det. Men I må godt skrive i kommentaren, hvad I har lyst til at se mig som. En kriminel eller en lovlydig borger. For så vil jeg finde ud af en af delene. Skal vi være bad boys? Eller skal vi være nørder? Du er irriterende. Og det er en hensyn til, at jeg skulle flytte mig. Det tror jeg, det var. Hold da fest. Altså, jeg synes bare... Okay, det gør jeg fremover, det her. Det er jeg ligeglad med. Og det var rigtig godt til det der. Så, ja. Hashtag kriminel. Hashtag lovlydig. Det styrer I sig altså selv, jeg er lidt ligeglad. Man kan jo altid... Vi kan også være politiet, om vi vil være det. Kriminalstopper. Det som vi skulle prøve det. Man kan jo, som jeg har forstået på Herr Freak, DK himself, så kan man jo skifte hele tiden. Det koster jo bare penge. Så, altså i spillers penge, ikke? Så det er sådan, jeg har forstået, at man kan. Det jo handler egentlig bare om, man har penge. Wow. At du graver den forkerte vej, Mule. Du ved, du skal grave den vej. Ikke, nej, ikke ned. Så graver du ned. Er du kommet for at redde mig? Nogen er kommet for at redde mig. Luksus, nogen har reddet mig. Hvad var det? Var det? Ah, okay. Det var noget, folk allerede havde taget der. Det er jo, altså, det er nice. Nu skal vi se, om vi kan komme op herfra uden at dø. Når du skriver... Nå. Smart. Lad os prøve at se. Hvad har vi tilføjet indtil videre til vores konto? 150. Hvad så indtil videre? Hvad har vi tilføjet? Har vi tabt penge? Det tror jeg faktisk, vi har. Jamen, det gik jo stærkt nok, det må vi jo sige. Så om vi køber to af den her, eller vi køber med buff på, det tror jeg faktisk, det kan bedre betale sig at købe to hakke. Så jeg hakker lige en gang, og så ses vi lige om lidt. Jeg tror faktisk... Hej alle sammen, og velkommen til. I sidder nok og tænker, at what the fuck, jeg har fået 170 uden at have solgt. Det er så fordi, jeg har med her Mikkel Farmer der. Han har en quest, der hedder få 5 kul, og, eller få 10 kul og 5 jern. Så det er jo sådan set en fed måde at tjene penge på. Så har vi faktisk tjent ind til det, vi manglede. Og nu har vi to af de der quests. Og det synes jeg er fedt. Nu har vi så også en quest, der hedder De skal mines ved motorvejstunnelen. Og nu kigger jeg lige her. Nu har vi cirka optaget det, vi plejer. Så jeg er nået hertil, hvor jeg siger tak, fordi I kan se det her afsnit. Og næste gang, så har vi klaret flere quests, og vi har nok et hus. Så vi ses alle sammen. Eller gør vi? Hvis I ikke gør, så smid et like. Vil være smid et like på den her video, hvis I vil se mere. Husk at skrive hashtag lovlig, hashtag politi, hashtag kriminel. En af delene. Hashtag dødsladt for altid. For ligesom at vælge, hvad I kunne tænke jer, jeg var. Om jeg var den ene, anden eller det tredje. Eller fire. Det står op til jer. Vi kan sagtens skifte en gang imellem.
lave en serie af hver. Hvis det er det, I kunne tænke jer, I skal bare skrive det i kommentaren. Men, og det skal være likes nok, selvfølgelig. Jeg takker og bukker for det der afsnit. Vi ses.